Ja. Det er så chili. Nu skal I bare se, ja, nu spørger jeg, hvem skal have den første? Jeg ved ikke, hvor stor den er. Mig? I cut the one. That was for Anders. Det er jo den største. Hvem skal have nummer 2? Det vil jeg gerne. Det er jo den største. Nej. Det er den mindste. Hvem skal have nummer 3? Der er mere kerner end min. Skal vi bytte? Og hvem skal have nummer 4? Men kan vi godt bytte? Vil du også bytte? Okay. Og så ind Jeg kan ikke. jo, ind i Kan vi munden. ikke godt lade være med det? Og vi må ikke, Så tykker vi den. og vi tykker. I må jo ikke spise den sådan. Nej, jeg kan ikke. Jo, I tykker den. Jeg kan ikke. Vi tykker den godt og grundigt, og så synker vi den, og så sidder vi. Jeg kan ikke. Vi sidder i 2 minutter, inden vi går. Okay. Og så Nej, stop. Så vi skylder den lige her. Så. I skylder den en gang. Nå, giv klip på den jo. Ej, Anders. tryk på Jeg kan ikke presse kernerne ud. Nej, hold nu op. Nej, så op. Vi spiser det her, det har været en aftale i lang tid. Og jeg tæller til 3, så putter vi. Nej, du tæller ikke til 3 nu. Okay, vent. Kan vi tælle til en time? Nej. Er I klar? Ja. Og 2 minutter skal vi have den. Og I må ikke forlade bordet. Ej, jeg kan En. vel... Nej, far. 2. Kom nu. Nej. Kom nu. Nej. Man kan ikke hoppe fra. Vi har aftalt det her fra at 10 stille. En lille chili der. Vi har aftalt det for over en måned siden, at vi skulle gøre det her. Er I klar? Ej, far. Så døber du lige en gang, sådan, og så er vi klar. Jeg gider ikke. Og så siger vi 1, 2, 3. Du indmænd. Nej. Det er for helvede allerede stop. Jeg kan ikke lide det. Jeg synker det ikke. Jo. Ej, hvor lang tid går. Godt. 15 sekunder. Hvad siger du så? Ej, jeg skal have mere her. Nej, den! I say spicy and not bit. Hvornår er det 2 minutter? Ja, hvornår er det 2 minutter? 2 minutes? No, 2 minutes? Yeah, already. Der er gået 3 minutter. But maybe Så prøver vi så, han er væk nu. maybe it me not during. Really funny. Fuck.